Martin A. Hansen er født i år 1909 i en meget troende husmandsfamilie i Strøby på Stærns. Han blev uddannet som lærer på Harreslev Seminarium. Hans far var husmand, en ejer af en mindre landbrugsområde, og hans mor kom fra endnu værre vilkår. Hans mente selv, at han efter sin far ville få en god tilknytning til jorden og fra sin mor evnen til at fortælle historier. Som tjenestedreng kravlede han op i et gammelt bøgetræ for at plukke de nyudsprungne bøge til madmor. Men han skreb om en væsen greb, som knækkede, og han faldt og landede på hovedet. Det var ikke nok til at stoppe ham fra at klatre stadigt op og plukke bøgegrenene, men siden da han været efterfulgt af hovedpiner, som han tog af byl imod. Dengang vidste man ikke, at byl skadede nyere. Det blev endnu værre, da han rensede en plet på sin bukser med noget medbragt rensevæske. Han fandt det usædvanligt at hælde det giftige væske ud i afløbet, så han hældte det op i sin drikkekop ved natbordet. Da han vågnede op midt om natten, kom han i sin døshed til at tømme koppen med rensevæsken. Han tog det med det samme på skadestuen, hvor han forpinet sad og ventede på hans tur, indtil Paul Luresen opsporede ham og råbte, så skynd jer dog, og lad ham komme til. Det er Danmarks største digter, der sidder derude og dør. Så først blev han udpumpet, men da nyheden havde taget skade, førtes det til hans tidlige død i år 1955. Vi har læst og analyseret en af hans historier, Agerhønen. Agerhønen handler om en fattig familie, der om vinteren sidder helt tavs i deres hus, hvor alt virker fremvist på en lidt skræmmende måde. Børnene sidder og kigger i nogle gamle ugeblade, mens moren stopper strømper, og faren læser den samme side i avisen om og om igen. Deres gørn ophører, da de hører en banken på døren. Faren lukker op og kommer ind med en død agerhøne. De flår den, tilbereder og spiser derefter det skalverende fjer.